korset? Nej, så kan man læg den, og så korset op i ned over. Så skal vi lige stå i andægtighed, ikke? Mm. Er du med mig, Leo? Det er også en god øvelse for mig, det her. Hvad har du et par sidste ord, du vil sige? Ja. Om Claus? Eller er det Clausen her? Claus Hansen. Jeg vil gerne sige et par ord. Ja. Du har været sød og opdragelse og god og lærenem. Det var de ord. Tak. Er der andre, der vil sige et par ord med Claus Hansen? Nu prøver vi den. Okay. Nå, Marius, du skulle sige noget. Kan du også sige farvel, Marius? Kan du sige farvel til den her krave? Hvordan bliver det til en krave? Nej, Ej. det skal ikke kysse den. Skal ikke kysse den. Farvel. God rejse God rejse til de gode. til de Eller til vilde Drømmeland. mågehimler. Farvel. Vi skal op til Drømmeland. Yes. God tur. God tur. Hej hej.